Velkommen til Ruller Crumble. Vinkender. Hvordan det? Ja, for helvede, det må jeg nok sige. Det er jo, vi kender til vin. Det gør Rulle, det gør Crumble, og det er mig. I kan godt lide vin. Ja, vi er vel vinkender. Vi drikker rigtig meget af det. Hvor meget vin løber det op på sådan en almindelig uge? Jeg tror fandme godt, om dagen kan det godt løbe op. Det kan det Crumble, der er det ved. Hvis du er rigtig tørstig sådan en dag. Ja, for helvede, du solen den bager, men også når den af bager, det er fandme, der skal vin til. Ja, det bliver i hvert fald... vi har sådan nogle store dunk. Nogle på ryggen, eller hvad? Ja, så... også der, ja. Og får lige en slange. Ja. Så det bliver nogle liter. Det bliver mange liter vin. Hvor meget ved I så om vin efterhånden? Vi ved alt om det. Det er meget, det gør vi altså. Ja. For helvede nu. Så er du kommet til det rigtige. Måske skal vi lige prøve at kigge på den vin, som vi skal smage på nu. Det er jo fra... Ja, måske en af jer vil fortælle, hvad det er for en vin. Ja, det er sådan en vin med noget, der er en hvid etiket. Det vil sige en af dem på 75 centiliter. Er det ikke rigtigt? Bare, den er god, den er stærk. Den er god, den er stærk. Det er jo en Chateau de Cay. Det er sådan en, man bliver fuld af. Ja, det er rigtigt. Skal vi måske smage på den, og så kan I fortælle lidt om den. Nu hælder jeg lidt op til dig. Her, skal du smage. Der er så nok lidt mere i det der. Lidt mere i det. Det er jo... Du skal fandme op af fat i overfladespænding. Ja, det skal det. Ja. Du må sgu lige sjaske noget i Lasse. Jeg kan lige fortælle til... nu havde jeg egentlig håbet, at I vil fortælle om, det er jo prins Henriksvin. Lidt mere til dig, ja. Prins Henriksvin nede fra Cahors, nede fra hans slot dernede. Og lad os prøve at smage på den. Det er jo nøjagtigt den vin, som vi drikker i aften, så vi har forstået. Hvordan er den? Der er ingen grund til at smage på den. Hvad mener du med det? Vi smager ikke på vin, vi drikker det bare. Vi hælder bare ned i rør. Vi vinkender, I må da på en eller anden måde have en eller anden... Vi kender der vin, vi kan da smage, hvis det er rødvin for eksempel. Jeg har selv prøvet at lave vin også på et tidspunkt, ved jeg. Ja, det var noget helvedes svineri. Fordi vi gik rundt i det, og kom med noget bare tag og noget, der var fandme ikke til at drikke. Det var da bare lige at få fat i sådan nogle druer der, og så ned i kælderen, og så trampe rundt med det, og så bare lukke døren, og så lige vente nogle år, og så kigger vi ned igen, og så drikker vi. Men jeg får ikke smagt på det. Nej, for helvede, mand. Det smagte lige tårn. Jeg skal lige afbryde det kort øjeblik, for vi stiller lige over til Fredensborg igen, hvor dronning Margrethe gør klar til at holde sin tale til bruden og brudgommen. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Der er 4 taler i aften her, den anden af dem. Denne er dagen. En glædens og festens dag. Brudeparrets skål. Ja. Vi skal over igen til Kasper og Ruller Cromwell i det royale hyggehjørne. Vi er tilbage i... Så er vi tilbage i hyggehjørnet her på det... Vi er tilbage i det royale hyggehjørne. Og vi var i gang med, vi sad lige og fik en lille sludder om vinen, og vi var enige om, at det var rødvin. Ja, det er rigtigt. Det kan du se på farven der. Og så den farve der. Hvad for en farve siger du? Det er den der. Det er masser af rødvin der. Rødvin, ja, den der. Det er godt, hvis man er tørstig, så kan man bare drikke det. Den er rødvin, og den er i hvert fald også rødvin, den der. Den er også rødvin, den der. Så. Skal vi ikke smage på rødvin, og så kan vi lige måske få jer til at give en lille karakter på, hvad det er for en form for vin, som prinsen her har lavet. Skål, og skål også derude, og så glæder vi os til dronningens tale. Ja, for... Den var god. Jeg glæder meget til, at vi skal høre. Lidt. Hvad synes du, Cromwell? Den er god, den her. Hvis man ikke kan lide den, så ved du, hvordan man kender en god vin? Nej. Du prøver at hælde den ud på nogle planter. Hvis de dør, så er den god. Der er en god vin. Der er en god så vin. ved du, der er noget sprudt i. Jeg ved nemlig, at I har eksperimenteret med at lave en gløgg også på et tidspunkt, som blev lavet på en lidt skæg måde. Prøv at forklare, hvordan fanden lavede den egentlig? Vi giver ikke de der små mandler, vi går lave nogle store nødder. Så vi lavede noget med noget kokosnødder.
Kokosnød ikke gløggen. Ja, og så smider Rulle så hele pivetøjet ind i bagsmækken af vores Fiat. Og så bakker vi ellers med temmelig stor hastighed. Bare bagud. Hvorhen dog? Jamen bare for bare fuld knald derude. Til Tyskland. Hvorfor til Tyskland pludselig? Ja, det bliver det også da. Der er billige rosiner nede. Billige rosiner i Tyskland, og det skal I bruge til gløggen simpelthen? Ja, så kører vi det ind igennem sådan en rosinbjerg dernede i Tyskland. For er der rosinbjerg nede i Tyskland simpelthen, eller hvordan foregår det? Hvordan køber man rosiner i Tyskland? Du bakker ind i det, det er ligesom rosin, det er en mine. Det er det eneste, man faktisk bare kan tage i Tyskland, når man hører noget lort for det. Nej, der er sådan set rosiner til alt det der. Rosinminerne i Tyskland. Hvor langt ned i Tyskland skal man for at komme ned til rosinminerne? Jamen, der er bare den alpe fjerten, ikke? Så kommer jeg 600-700 meter ind i Rosinbjerget, ikke? Så siger Rulle pludselig. Så tror jeg sagde, med der er rosiner på forruden, du, så er vi nok. Så gælder det om at komme ud af bilen der, hvis man kan komme til et for rosiner, og så bare få skovlet rosiner ind i bilen, og så er det bare i første gear, og så spinder vi så bare hjem. Og hvad så, når jeg går hjem? Så er det så venner og bekendte, eller hvem kommer det sådan en rosin? Kokosnød, gløgg og nogle folk, som vi knipper. Ja, det gør det. Og det er høj og lav, og det er alle sådan lige området, der er tosset med rosiner. De kommer forbi, og så napper de en rosin, og så betaler de ved kasse 1. Vi kan godt lide at knippe nogen fra adelen. Har I knippet nogen fra adelen? Nej, ikke sådan rigtig knip. Hvad så? Hvordan så? Skal jeg forstå det så? Vi tager nogle, hvis der er nogle grever eller sådan noget, så gnider vi dem mod hinanden. Gnider greverne mod hinanden? Ja, og så har Rulle så sin pik ind imellem, og så gnider jeg indtil der sker et eller andet. Hvad sker der, tror jeg? Hvad sker der, Rulle, når jeg gnider greverne på din pik? Hvad sker der, Rulle? Ja, hvad sker der, Rulle? Hvordan det kan godt blive sådan helt... Ja, altså, det jeg gør for... Altså, så tager Rulle den chance, og så tager jeg så opvasken, og jeg regner da ikke med, at der er noget i det, er der, Rulle? Ja, der er ligesom, det bliver sådan helt rød. Ja. Hvad bliver rødt? Det var din tissemand, eller hvad? Nej, det er greven. Det er greverne, der bliver helt røde på hudløse grever. Ja, så er de nemmere at finde igen, du. Jeg er ikke meget for at tænde lys i hvert fald, der hvor det er fandme, du. Det koster, og så er jeg fandme set af det, så skal man hente flere rosiner. Nej, de røde grever, de er nemmere at finde. Det er dejligt, og en sidste karakter til vinen her. Hvor er vi henne på skalaen? 13-skalaen? Det er rødvin, ikke? Vi er enige om det er rødvin, vi er enige om det er prinsens vin. Vi er enige om, den går godt med kokosnød rosin. For rosinminerne i Tyskland, det er vi enige om. Vi skal give den en karakter. Der kommer den i en magnumflaske. Hvad siger du? I en magnum. Kommer den i en magnumflaske? Altså, hvad mener du? Er du døv? En magnumflaske? Jeg er ikke døv, men altså en stor... Store der. Bastflaske, er det du tænker på? Nej, bare en magnum. For helvede, en magnumflaske, for fanden. Drikker du aldrig magnum? Det er så stort. Jeg ved, det kommer i nogle tønder, en form for tindtønder. Ej, for helvede, der er kork i. Er der kork i? Er det godt eller dårligt? Det er godt. Det er pissegodt. Det er godt. Det er godt. Det er en slags dykænder. Dykænder? Ja, det er nogle små sjove ting. Så lige som man synes, man er fattig i korken, så dykker flasker. Dejligt. Tak til Rulle og Cromwell for vinsmagning. Det var prinsens video, vi fik smagt. Skål!